Det her det er en opgave til 15 point. Jeg har snydt på forhånd, og så skrev det hen. Jeg skrev rækker, og det er i forhold til, hvor mange rækker borde vi skal have her. Prøv at se. Og så har vi noget med noget størrelse på teltet, og de vil gerne have det mindst mulige telt, de kan få. Og hvilken størrelse skal så familien lege? Så de er 52, og der kan være 8 ved et bord, men du kan se, at de er sat sammen bord, så de kan ikke sidde en altid her for enden af bordet, så der kan sidde en til sidst, og i den ene ende og i den anden ende. Så det skal vi lige være opmærksom på. Så det vi starter med, jamen det er simpelthen at kigge på, jamen der er 52. Nu siger vi kun, at vi har en række. Det skal vi være opmærksom på. En række. Og der er der 52 gæster, der skal inviteres her. Og så siger vi lige minus. Og i den her række her, der gør jeg sådan, at jeg ganger, hvor mange rækker der er. Så nu er der kun én række, og der skal sidde 2 i hver bordende, så det er minus lige derfra. Og det vil så sige, at der kan sidde 6 i alt rundt om bordet her. Ja. Lad os prøve at se. 8,33 kan der sidde ved bordene på en række. Eller antal borde, der skal bruge 8,33. Det vil nok være oprundet til 9 eller sådan noget. Så skal vi have længden, og det er sådan noget med, at der skal være 1 meter i den ene side i forhold til den anden side. Så skal 1 meter der er plads, og 1 meter der er plads. Så nu kigger vi lige på længden. Hvor langt skal det her være? Og vi starter med at kigge på, jamen, hvor langt er bordet. Vi ved, det er 2,2, og vi ved, det er en række, vi skal bruge. Så vi starter med, at, eller vi ved, hvor mange borde vi skal bruge. Vi skal bruge det her, og det ganger vi med 2,2, som var det. Og så tager vi og dividerer med, hvor mange rækker det var, og det var kun én række, så det giver ikke mening at dividere med 1, for det giver bare det samme, men det giver det resten af vejen. Og så ved jeg at have en fra den ene bord, eller vi skal have 1 meter fra den ene her, og 1 meter fra den anden, så vi lægger lige 2 meter til. Og så skal teltet være 20,3, så kan vi godt se, hvad vi er oppe på allerede, den her kæmpe telt. Så kan vi kigge på bredden. Nu har vi også kun en række. Bredden på teltet. Og hvad hedder det? Der er der også lige nogle forbehold, vi skal tage. Det er lidt det samme system igen. Altså, vi har den her bredde på 0,68. Og det vil vi selvfølgelig gerne fortsætte med her. Og der skal være 1 meter til telterum omkring, og 2 meter imellem de her. Så der er lige nogle ekstra forbehold. Man kan lave den her opgave på rigtig mange måder. Nu viser jeg bare, hvad jeg har gjort. Og så må I tage det med. Der er jo kun én række, så det er jo nemt med bredde. Altså, der er kun én række bord, og bredden den var 0,68, så det kan vi ikke rigtig lave om på. Så skal vi have den her 1 meter her, og også en 1 meter. Nu er der så 2 rækker her, men nu er der ikke 2 rækker på det her. Så skal også være 1 meter, står der, fra teltets vægge, så det skal jeg lige huske at plusse til. Faktisk 2 meter. Og så skal jeg så også lige lægge til, at man gerne vil have de her, og det ved jeg godt, det ikke giver mening i en første række, men det gør de andre, fordi hvis jeg har lavet formlen, så er det meget nemmere. Så ved en række, der skal det gerne være et mellemrum på bordene med 2 meter. Så det skal vi have gjort. Og skal starte med at sige 2 gange, og det er jo meter, der skal være mellem bordene. Og en række, og så minuser vi med 1, fordi det første bord skal vi ikke, have 2 meter mellem. Det er kun næste bord. Så det er formlen. Og nu har jeg lavet formlen, så kan jeg rykke den hele vejen, og man kan jo lave den helt op til række, man vil. Jeg synes bare 7-8, det lyder nogenlunde. Den her, den første, der skal den have længden på 20 gange 2, og
Det er lidt urealistisk, fordi så er vi helt heroppe, og så bliver det faktisk meget bredt med lang. Med 2, så er det jo 10, og det er nok 11 gange 6, hvis vi skal runde helt nøjagtigt op. Nu kan vi jo godt sådan, nej, nu runder ikke helt op også. 11,6. Jamen, så er det hernede, så er det jo også stort telt. Og de vil gerne lege så et lille telt som muligt. Så er der 3'eren her, det er 3 rækker, 7,62, og så vil sige 8 gange 8. Og det skal være lidt større end 8, så vi er nok oppe på, det kan være, at vi heldige, er der en, der er mindre end det? Nej, så er jeg nok oppe på 8 gange 10. Og hvis det skulle være 4 rækker, så skulle det faktisk være 7 gange 11. Og så er vi faktisk stadigvæk hernede. Og hvis det skal være det her, så ja, umiddelbart når jeg ser, så vil jeg anbefale den her. Og så kan man skrive mit bud på det mindste telt vil være 8 gange 10 meter med 3 rækker. Og sådan. Det var mit svar til den her. Det var lidt, men den kan regnes på mange måder.